Så vi som. Godt nok. Du er ude, og finaler igen. Mange kan. Hvad med en se her? Skulle han ikke i over derovre? Så skulle han have en godbid. Bliv hvor du er. Giv ham en god bid. Ja, og så bare sender vi igen. Og så... Ja. Det er rigtigt. Oh.